Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder her med en strikket vest, som skal have en smart lynlås herop igennem halsen og kraven. Og det kan der måske være mange udfordringer i. Det har jeg i hvert fald hørt mange sige. Åh, hvordan får vi nu den lynlås syet i? En af udfordringerne kan være at finde en lynlås, der passer i længden. Så det er nogle gange nødvendigt at tilpasse lynlåslængden. Se, denne her flotte lynlås, den er et stykke for lang, og jo, man kunne måske acceptere det hang her indvendigt, men det er altså også muligt at tilpasse lynlåsen til den rigtige længde. Jeg vælger at korte lynlåsen af i toppen. Og for at få et godt udgangspunkt for at måle, så har jeg strøget fliseline, sådan en H180'er. Det er en blød fliseline. Den kan godt give sig på tværs, men den er fast på længden. Det har jeg strøget på det stykke her, hvor lynlåsen skal sidde. Og i denne her strikmodel er der simpelthen strikket sådan en klap til bagsiden, som kommer til at dække lynlåsen bagfra. Det er lidt forskelligt fra lynlås til, eller fra strikkeopskrift til strikkeopskrift, hvordan det er lavet. Men fliselinen har jeg klippet, så de er fuldstændig lige lange i begge sider. Og på den måde får jeg nu to stykker her, som også er lige lange i begge sider. Og så skal jeg lige have målt min lynlås af, hvor lang den skal være, hvor tænderne skal gå til. Og så sætter jeg en nål i for at markere, hvor det øverste af lynlåsen skal være. Så nu har jeg bunden af lynlåsen, der skal være lige her i bunden af slidsen. Og så skal jeg have stoppet på lynlåsen, sådan cirka en centimeter under den øverste kant. Jeg skal have det her lille stykke lynlås, der går op til det øverste her. Så jeg sætter en nål her, hvor min lynlås, den skal stoppe. Så har lynlåsen så nogle stop oppe i toppen. Jeg skal lige ned forbi nålen her. De to klemmer her, dem skal jeg vippe af lidt forsigtigt, fordi de skal på igen. Så jeg trykker dem sådan lige lidt på maven her med en lille skævbider smykketang. Lige så forsigtigt trykker jeg dem ind her, så de åbner sig op. Det er sådan en klemme. Og dem skal jeg jo så lige gemme, fordi de skal sættes på igen til sidst. Men jeg kan sådan lige få tangen ind under bunden her, så den lige vipper op. Det var vist nemmere fra den anden side. Så jeg kan sådan lige få tangen ind under bunden her, så den lige vipper op. Og så kan jeg trække den ud. Lynlåsen har jo sådan en kæl her, eller sådan en rund kant, som både klemmerne og selve tænderne er sat ind over. Og det er simpelthen den, vi lige skal ud over. Så nu har jeg de to klemmer af. Så der, hvor jeg skal have min lynlås til at slutte, der skal jeg så have rykket tænderne af lynlåsbåndet. Og det er egentlig på samme måde, fordi de her de er også sådan klemt ned over. Og hvis man lige skal øve sig i, hvordan man får en tand af, så kan man jo lige prøve på de øverste heroppe i toppen. Den skal igen på samme måde trykkes på maven, så jeg placerer tangen på halvdelen af tanden oppe i toppen, og så trykker ind, så vipper det greb sig op. Og så kan jeg sådan lige lirke tanden ud på den måde her. Og de skal ikke bruges igen, tænderne, så de skal væk. Men jeg skal ikke sidde og tage alle dem her af. Jeg tager dem bare af i et område hernede omkring den længde, hvor jeg skal bruge lynlåsen. Så jeg skal lige bryde ind sådan her i midten og få gang i at få tænderne af. Så lige et let klem, og så trækker jeg tænderne ud over den kant her. Og det er så en lille pillearbejde, lige så forsigtigt at få hver tand rykket ud. Det er ligesom at være ved tandlægen og rykke tænder ud. Så nu fjerner jeg tænderne her i en god centimeter over den længde, jeg skal have lynlåsen. Og samler op
og gør det samme i den anden side. Så fik jeg revet tænderne ud her i en god centimeter over den ønskede længde på lynlåsen. Og for lige at sikre, at den ikke kommer til at travle, når jeg nu skal klippe af, så giver jeg den lige det her fraystop, som er sådan en lille forsegling af vævningen i lynlåsen. Så jeg laver lige sådan en lille vinkel her på forkanten af lynlåsen, og så en vinkel ind der, hvor jeg skal klippe lynlåsen over. Og det er ligesom sådan en lille klar lim, der lige fixerer, at det ikke kommer til at travle her, hvor vi klipper over. Og så skal jeg montere de her klemmer igen. Nu kan vi godt tage vores nål af. Og de skal sådan skubbes ind over. Og vi er i afdelingen for pillearbejde her. Ned over den tykke kant. Sådan der. Og så skubber jeg den helt ned til den øverste tand. Og så her med en tang, det her det er en flad tang, så jeg ikke laver nogen mærker. Så klemmer jeg den lige her på bagdelen, så den kommer til at sidde fast, om den runde kæld er her yderst på lynlåsen. Og så har jeg lavet et nyt stop. Og det samme i den anden side. Sådan. Så nu har lynlåsen fået en ny længde, og jeg har den samme sikkerhed i, at jeg kan lukke lynlåsen helt op. Og så kan vi klippe lynlåsen af her, lige under den nederste tand her. Og limen vil bare fortsætte med at hærde her, når den tørrer fuldstændig ind. Sådan der. Så fik vi en lynlåslængde, der passer til vores slis. Så har jeg nu en lynlås, som passer i længden. Og jeg vil så sy den på, og jeg egentlig får bagsiden syet fast først, så jeg ligesom har styr på den. Og når jeg så syr forsiden, jamen, så skal jeg ikke tænke på, om jeg rammer bagsiden, så er den sat fast. Og jeg ved ikke, om det kommer som en overraskelse for jer, men jeg syr jo altså den her lynlås på symaskinen. Selvfølgelig kan man også sy en lynlås på i hånden. Det står jeg fuldstændig frit for, bare det ikke er mig. Så jeg lukker lige lynlåsen op, og så skal jeg have placeret den her til belægningen. Helt op i toppen. Og jeg sætter lige nogle klemmer i. Og så skal den simpelthen syes. Jeg vil sy lige inden for denne her aflukningskant. Ned langs med lynlåsen. Måden jeg indstiller min symaskine på, er at vælge en ligeud syning. Helt almindelig ligeud syning. Og en ret lang stinglængde. Vi går op i en 3,5 mm stinglængde. Og har du en symaskine, hvor du kan justere på dit trykfodstryk, så er det en god idé at lette trykfodstrykket. Jeg tror, jeg sætter mit ned på omkring 4,5. På nogle maskiner har man en knap, man kan skrue på heroppe på toppen, hvor man kan løsne for trykfodstrykket. Det er altså vigtigt, at trykfoden ikke maser strikken for hårdt ned. Vi har jo et meget fast bånd, og vi har noget meget løst strik. Godt nok, vi hjælper flislinen, men for ikke, at det bliver trukket langt, så skal trykfodstrykket justeres ned. Og så er det en god idé at køre nålen helt ud i højre position. Så nålen kører over i den ene side. Nålen flytter sig lige så stille over til højre side her. Sådan. Og så kører jeg altså inden for
aflukningskanten. Og jeg skal selvfølgelig være sikker på, at min forbelægning ikke kommer med ind her. Den skal vi ikke have fat i. Men se, med den gode stinglængde, så kommer vi altså godt frem her. Og fordi der er fliseline på strikken, så har jeg ikke problemer med, at det rutsjer frem og tilbage. Den ligger stabil op ad lynlåsen. Sådan her, helt op i toppen. Så nu har jeg her retsiden opad på lynlåsen, og jeg har retsiden opad på trøjen, og den sidder nu fast her på bagsiden. Nu vil jeg have den placeret i den anden side her, inden jeg lukker denne her af på forsiden. Sådan at jeg er sikker på, at jeg har min slis lige fordelt over for hinanden. Så fik jeg lynlåsen sygt på den anden side også. Og vi snakker jo altså underbelægningen her, og hvor det var vrangsiden af lynlåsen med underbelægningen ovenpå her. Så nu kan I se, at nu ligger retsiden af lynlåsen opad, og jeg har retsiden af vesten opad. Og jeg har et fint, jævnt flow. Jeg har ikke nogen bølgegang. Hvis det nu for eksempel var en trøje med striber, så kunne jeg finde på at lige markere med nåle her, sådan at jeg var sikker på at få striberne til at passe over for hinanden, inden man syr side 2 på her. Men nu er vi klar til, at jeg skal sy den på udvendigt. Og der, her skal jeg så have foldet min udvendige belægning hernede over. Og så skal jeg nu bare koncentrere mig om at sy en pæn lige stikning hernede igennem. Jeg har styr på bagsiden, den behøver jeg ikke at koncentrere mig om jeg rammer. Den sidder fint fast her. Og den lange stinglængde gør, at stingene simpelthen falder ned imellem maskerne her. Og for at komme godt i gang herude i spidsen, så bruger jeg lige min vippedippe og lægge ind under, så maskinen har et godt udgangspunkt for at sy jævnt og pænt fra start af. Og den laver lige et lille løft, sådan at trykfoden ligger jævnt og plant, og jeg kan komme godt i gang herindover. Og det vil sige, at nu har jeg jo fastheden i lynlåsen. Så det at få strikken til at følge ledet langs med her, det går faktisk ret jævnt. Fliselinen hjælper mig også i at holde styr på, at strikken ikke udvider sig. Og man udser sig ligesom en række i maskerne, eller en rille i maskerne, man vælger som den, man ligesom holder sig til. Nu er den her sådan meget strukturstrikket, så det er lidt ujævnt, men var det ren ret, jamen så bliver man i den samme ret rille hele vejen ned. Og hvis jeg skal lave nogle ophold, som nu for at lukke lynlåsen, så sørger jeg for at stoppe med nålen nede, sådan at sømmen ikke bliver brudt. Skal vi lige have skyderen op forbi, sådan her, og jeg skal lige sikre mig, at vi ikke har for meget herinde under, så vi kan komme rundt om lynlåsen hernede i bunden.
Og så vender vi hernede. Og jeg kommer lige præcis forbi samlingen af lynlåsen. Og husk hver gang I afbryder eller skal vende, hold med nålen nede. Jeg har lige en lille tråd, vi skal klippe af. Jeg skubber til fotografen. Det var vores sluttråd fra før. Sådan her. Og så går turen opad igen. Nede. Åbner lynlåsen helt op. Sådan der, så jeg kan få en jævn, glat bane her. Og det er selvfølgelig vigtigt, at fliselinen ikke er kommet ud over maskekanten, at den ligger herinde. Sådan at den ikke titter frem herude. Så den skal ligge skjult og hjælpe os her indenunder. Så kommer vi her op i det sidste. Så blev lynlåsen syet i. Den passer ned i bunden, og vi har kortet af op i toppen, så den passer heroppe også med stop sat på. Og den ligger fint med bagbelægningen syet fast ind på her. Så når kraven står åben, så falder det pænt ud heroppe i begge sider. Så det kan lade sig gøre at bruge din symaskine til at sy lynlåsen på i strik. Rigtig god fornøjelse med projektet.